Magnus Cocktail er dygtig. Nå, vi skal til at videre, og skal vi ikke se, hvad vores forældre har at sige? Jo. Ja, så lige nu der tager det går hun meget op i. Kan bare få, at hun skal på ferie og gå til god i huset. Ja, jeg tror, hun er god til at følge med. Altså, hun ved også mange ting. Så. Det gør hun. Hun er rigtig interesseret i politik og samfundsdebat som sådan. Så det så under, når hun gik ind i politik på et tidspunkt. Jeg synes, at hun følger ret godt med. Hun har også. Jeg tror bare for, at det gør for at gøre Palle glad. Ja, Palle Nielsen. Nej, jeg tror. Det kan hun godt lide at gøre. Så derfor følger hun med. Ja, det synes jeg, at hun gør. Hun vil i hvert fald gerne diskutere med os om, hvad der sker. Og følger med i, hvad der. Ja, det vil hun gerne diskutere. Så er vi helt fuldstændig enige. Det er det. Og vi er uenige. Ja. Ja. Og Ronny Slipperstad er jo også helt vild med at se, hun hver år. Ja, det vil hun gerne se. Hun kan faktisk ud af noget. Det tror jeg. Ja. Gud bevare Danmark. Kære Danmark, langt om længe har vi penetreret år 2015. Det har været et år, der har budt på mange minder. Dårlige minder. Tag nu for eksempel i sidste uge, hvor vores pillerødende terrorrende var dækket til med is. Ja, det var lige før, det sagde knæk bare ved at kigge på det. Hvis vi går længere tilbage til den første måned på året, nemlig januar, hvor kongefamiliens store fladskærms-tv blev smadret af Henriks gravehund, mens udsendelsen af det forfærdelige terrorangreb på Charlie Hebdo var i gang på TV2 Charlie. Mine tanker og følelser går til det forbandede dyre fladskærms-tv. Nå tøft, Margrethe! Gode minder har jeg ikke særlig mange af, da jeg stadig er sammen med Henrik. Så derfor synes jeg, at jeg vil udtale mig om mine tanker og mine håb om 2016. 2016 er det nye år, der ligger foran os. Altså jeg mener, det ville jo være besynderligt, hvis det pludselig lå bag os. Eller måske over os, eller under dette bord. Hallo? 2016? Nej. Er der noget galt? Nej, gå de bare. Ja, jeg ved vel nok, hvad jeg mener. Men det er et år, vi alle har ventet længe på. Ikke kun fordi, at den længe ventede 50 Shades of Black har biografpremiere, men også fordi, at vores allesammens kære Henrik skal ud af kongehuset. Og det er simpelthen fordi, at vi overhovedet ikke kan forstå, hvad det er, han siger. Det er lov. Kan du hjælpe mig at finde min taske? Ja, det fatter jeg jo ikke en bjælle af. Så derfor plejer jeg at svare: tal dansk, din hund. Og det lærer vi meget af. Men det har ikke været nogen nem beslutning. Eller jo, det har det jo så. Men det er i hvert fald en beslutning, der med garanti vil gavne det danske samfund og kongehuset for den sags skyld. Han har også besluttet sig for at gå på pension, hvilket jeg virkelig ikke kan forstå. Altså jeg mener, selvom han ser gammel, tyk og grim ud op i ansigtet, så laver han da stadig det vildeste landgymnastik som en 20-årig. Men han respekterer min beslutning, sådan nogenlunde, og det er stadig det vigtigste. Kan du finde min Ja, så problemet løst. Gud bevarer Danmark, kongehuset og mig.
Ja, hun Margrethe. Hun vil spille lidt træls til prinsemagen. Men nu skal vi til endnu et sangindslag, og denne gang der er det Rosa og Sara, der vil synge sangen Stay, som oprindeligt er med Rihanna. Så vi kan lige give dem en stor hånd. Hold nu op. Der skal så meget til, man tør stille sig her og synge. Så jeg synes lige, vi skal give dem en ekstra hånd. Nu skal vi til noget lidt andet. Det har stadig ikke noget med en sang at gøre. Og jeg tænkte faktisk på, om I havde hørt den sang, hvor de synger Whip, whip, nej, nej. For det kan jeg love for, at jeg har. Hele den sidste uge, der har en flok overskruede tøse simpelthen spillet den her sang alt for mange gange, alt for højt. Og jeg tror, det er noget med en eller anden dans, de har gang i sammen med den her sang, og jeg tænker lige, at vi skal se det. Er I klar med det? Så giv mig en stor hånd. Watch me now, okay. Now watch me whip, whip. Watch me now. Now watch me whip. Watch me now, okay. Now watch me whip, whip. Watch me now. Now watch me. 6 with 8 G's down
somebody get the rough cop. Man, somebody get some help. Pull up on the block. Hit the quad, hit the quad, hit the quad, hit the quad. Now watch me whip, now watch me nay. Okay. Now watch me whip, watch me nay. Now watch me whip, watch me nay. Okay. Now watch me whip, watch me nay. Now watch me sticks with a greens down the belt. Please watch your step, cause I'm feeling myself. Throw a flag on the plate, man, somebody get the rough cop. Man, somebody get some help. Hold nu op for en dans. Jeg vil blive set bagover. Den næste ting, det er også en ting, der har været meget sådan hype på de sociale medier. Det er dog ikke en sang, men en challenge. Og jeg kan sige så meget, det er noget stærkt, der skal spises. Og så tror jeg faktisk godt, at vi alle sammen ved, hvad der skal ske nu. Det er selvfølgelig en chili challenge. Og jeg synes lige, vi skal give det et stort hold. Ja, det er som sagt en chili challenge, og det går ud på, at pigerne de kæmper mod hinanden. Og jeg skal til at spise den her chili og se, hvem der sluger den først, og den der så sluger den først har vundet. Og hvis jeg tager ned til 3 piger, spis så. Godt. 3, 2, 1, spis. Er det godt, Rosa? Hvad med dig, Sara? Nå, det er godt. Græder du, Rosa? Nå, ikke endnu. Okay, Rosa land. Ja. Er det ikke stærkt, Sara? Du tager det rimelig roligt. Nå. Det gik det godt nok hurtigt den her gang. Sara, har du slugt? Nej, jeg kommer altid. Jo, det kan du godt. Kom så. Nå, det gør du ikke. Okay, Rosa, hun vandt vist ret stort. Fik du det slut? Det var godt nok lidt nervepirrende at se på. Det var lige før jeg kunne mærke smerten inde i min mund. Kunne I også det? Nu skal vi til noget, der er lidt mere spændende. Det er et trylleshow. Og det er Lukas gerne fortælle lidt mere om. Så giv ham lige en hånd. Okay. Hej alle sammen. Og nu skal vi til noget meget avanceret her. Jeg vil lige høre jer alle sammen. Er I klar? Det var godt nok festen det der. Må jeg lige høre igen? Er I klar? Tak. For at starte ud med lidt nemt, så tager vi lige stille og roligt her. Det var meget simpelt, ikke også? Nå, jeg skal bruge en frivillig. Nogle frivillige. Det ser godt nok kedeligt ud det her. Hvad er det for en publikum? Jeg skal bruge nogle frivillige. Jeg kan se et par stykker hernede. Nå, jamen, så er det da heldigt, at jeg har aftalt noget med, når der ikke er nogen frivillige. Jeg vil godt se Flaben Lasse heroppe på scenen. Lasse? Nå, han kommer jo der. Det var da altid noget. Så har jeg den tier her. Er du klar, Lasse? Jeg vil godt have, at du står på den side her. Jeg har den tier her, jeg godt vil prøve at se, om jeg kan få til at forsvinde. Se den, du kan se den. Kan du se den? Nu holder vi. Kan du ikke se den? Ej, lige der. Kig godt efter, Lasse. Er den der? Kan du ikke se den? Er du sikker? Kan du ikke se den? Vi siger, at den er der, Lasse. Okay, du ved, den er der, Lasse.
Okay, jo, den er så. Den er lige der, Lasse. Lasse, den er der. Jeg kan se den, Lasse, så kan du også se den. Nu holder du op, Lasse. Du kan godt se den. Den er der. Der er den. Nå, nu siger jeg de magiske ord. Hokus pokus føndimo. Mønt i fokus. Kan du se den nu? Kig. Er den der? Nej, jeg har det ikke. Så tak for hjælpen, Lasse. Så må du godt få den her mønt. Tak for hjælpen, Lasse. Stor hånd til Lasse alle sammen. Hold da op. Jeg er glad for, at det ikke var mig, der blev så ud. Ja, men hvad piger, har I lagt mærke til, hvor mange der begynder at springe ud som bøsser for tiden? Ja, det har jeg faktisk, og jeg synes, det er super godt, fordi at det er bare endnu et tegn på, at man bliver accepteret, og man kan godt være, som man er, uanset hvordan man er, ja. Ja, men det er lige før, det er kommet helt på mode at blive bøsse. Men skal vi ikke se dagens bøsser? God aften og velkommen til dagens bøsse. Jeg er Peter Vingegaard. Er I klar til at se dagens panel? Ja! For her kommer de. Er I klar til aftens første deltager? For her kommer han. Hej. Hej. Hvad hedder du? Jeg hedder Elias. Velkommen til, Elias. Tak. Det var godt nok en dårlig start. Nå. Men skal vi bare se en video om dit privatliv? Jo, det synes jeg. Hej, jeg hedder Elias, og jeg er 21 år, og jeg arbejder på en skønhedsklinik i Aarhus. Jeg bruger rigtig lang tid på negleklinikken, og nogle gange i min fritid kan jeg godt bare få tage det på mig selv for at tage det igen. Det tænder mig rigtig. Jeg sprang ud til min konfirmation, hvor jeg rejste op og sagde tak for gaverne. Jeg er bøsse. Det havde min far ikke helt godt med, så vi ikke snakker sammen de sidste 6-7 år. Så hvis du er slem fyr, så kan jeg godt love dig min tyr. Kasper, lyden er lidt for kort, så vil du komme herover. Kasper, du slukkede der, hvorfor? Jamen, han er simpelthen alt for bøsse til mig, så jeg hårdt at ligne. Du er fandme en idiot. Ja, Elias. Der er så 2 drenge tilbage, men skal vi ikke lige høre, hvorfor at de skal tage dig på date? Det er fordi, jeg er fucking fræk. Og så ser hans studie, der er mega perfekt, ikke? Så... Og Sune, hvorfor skal Elias til dig med på date? Det jeg tænker, at vi kan have det rigtig hyggeligt med at ordne hinandens negle og sådan noget, og så elsker jeg bare det lange, frække hår. Elias, nu skal du gå ned og slukke for en af dem og tage med, du er med på date. Og pas til mig. Undskyld, Sune. Tillykke, Marco. Yes. Er I klar til at komme på date? Ja, det er vi. For her er jeres helt personlige tørklæde.
Nå, drenge, er I klar til aftens anden deltager? For her kommer han. Rose. Hej drenge, jeg hedder Nikolaj. Hej Nikolaj, velkommen til. Jo tak. Du fik en ret så bedre start end Elias, så vi ser en video om dit privatliv nu. Hej, jeg hedder Nikolaj, og jeg er 22 år, og jeg bor i en lejlighed i Gentofte. Jeg kan godt lide at være lidt fræk, så du må lige tage et træk. Dagligt, der arbejder jeg som frisør, men når jeg ikke klipper garnet, så passer jeg barnet. Jeg vil være adoptivfar for 3 år siden, men når jeg ikke er sammen med lille Mads, så er jeg stadig godt tilpas. Så hvis du vil sex og spanking, skal du tage med mig på camping. Mads, du slukkede der, hvorfor? Det var under min standard. Det synes jeg da godt nok, der er noget pissefyr af, når man selv er pissegrim. Altså, hvad fanden sker der her? Det var, du har været så heldig, at der er 2 fyre, der gerne vil have dig. Så nu skal vi lige høre, hvorfor de skal vælge dig. Okay, hvorfor skal de vælge dig? Jamen Nikolaj, du skal vælge mig, fordi jeg er lige så lækker og sexet, som du er. Sød. Og Sune, hvorfor skal Nikolaj vælge dig? Det er fordi jeg er asiater. Og jeg elsker bare at være på camping og spanking, så jeg tror, det passer perfekt sammen. Nikolaj, nu skal du over slukke for en og tage med op til mig. Desværre kan jeg har min asiat her. Tillykke, drenge. Mange tak, Pelle. Men drenge, I er jo lige lidt bedre end Elias, så vi har selvfølgelig sørget for et lidt bedre køretøj, og det kommer så også her. Ej, hvad fanden? Oh my god! Det er godt, det ikke er første gang, jeg skal sidde på noget stort. Drenge, I må have en rigtig hyggelig dag. Mange tak, Pelle, mange tak. Mange tak. Her. Ej, en fin en. Kæft, du er da lækker. Du holder bare smiler. Ej, nu har jeg aldrig. Nå, drenge. Det var vildt, I ikke fandt kærligheden den her uge, men så er det godt, vi prøver igen næste uge til en endnu en gang af dagens bøsse. Jeg synes nu ham der er Nikolaj, han var ret lækker. Og hans øjenbryn, de var bare så flotte. Gid, han var så piger. Ej, Sille, nu skal vi altså til at væk fra alle dem bøsser. Ja, nu skal vi nemlig over i en lidt anden genre. Det er endnu en ting, eller skal vi sige en person, som har været meget kendt på YouTube og andre sociale medier. Men det sag, vi skal til, det kan måske godt være lidt grænseoverskridende for nogen.
For nu skal vi nemlig til at snakke om menstruation, så vi giver selvfølgelig en speciel advarsel til Birte. Tag godt imod Christine Slot. Hej alle sammen, og hjertelig velkommen til den her video. Mit navn er Christine Slot, og i dag har min bedste veninde Karoline med. Og som altid, så skal man jo scrunchie i håret, hvis man er med i min video. Ja, i dag skal vi snakke om et meget vigtigt emne. Vi skal snakke om menstruation. Og det er en helt naturlig ting, som der nok er pisseirriterende, men det er ikke noget at skamme sig over. Vel, Birte? Når man har menstruation, så er der rigtig mange ting, man skal have styr på. Og det er blandt andet bind og tamponer, som sådan noget her. Og bind er altså ikke noget, man skal skamme sig over at gå med. Nå, for de er heller ikke klamme, heller ikke når de hænger på tavlen. Når jeg har med, så bløder jeg rigtig meget, så derfor kan man bruge sådan nogle kæmpe store natbind. Jeg bløder nu knap så meget som Christine, men jeg har voldsomt store smerter. Ja, men der er så ikke andet at gøre, end at take some pills. Det var ikke alt for den her video. Husk at følge mig på min offentlige Snapchat. Så er jeg ikke andet... Så er jeg ikke andet tilbage og siger, at vi selvfølgelig snart ses igen. Hej hej! Stop. Der skal en fejl. Som tradition her på Næste Skole, der har vi nomineringer. Og der er simpelthen sket en fejl i optællingen. Og nu har vi så fået den egentlige vinder af årets overkrop. Så her på scenen, der vil jeg gerne bede Paul Erik Weber om at komme op. Nu skal vi til noget andet, og vi skal ikke snakke mere om menstruation. Men vi skal til at snakke lidt om landbrug og fodbold. Her kommer FIFA-kongerne ved Bunderøv. Nej. Ja. Og er stolt din navn, er fra Jylland. Og du lever af mit navn, er fra Jylland. Men det har du vel forstand, er fra Jylland. Og I fra København, er fra Jylland. Og er stolt din navn, er fra Jylland. Og du lever af mit navn. Hallo? Yes. Okay, vi har så en lille bitte quiz her. Og som I kan se, så har vi nogle rigtig pæne FIFA-konger lige her. Og nogle rigtig velduftende bunderøve lige her. De har simpelthen valgt at stille hinanden spørgsmål. Så dem skal jeg også selvfølgelig stille. Så jeg tager dem lige op i lommen her. Og lægger dem her. Yes. Skal vi lige se. Og vi har først nogle spørgsmål til bunderøvene. Er I klar på det? Ja. Det var godt. Vi har først et spørgsmål til VK. Og det er, hvad er Premier League? Jamen det må jo så være et eller andet liga i noget fodbold, halløjse. Ja. Om det er på Grønland eller om det er i Australien, det ved jeg sgu ikke. Men jeg tror nok, Messi eller Ronaldo ville have svaret Australien. Så det prøver vi. Ja, det er desværre forkert. Spurgt. Okay, så har vi et spørgsmål til Lukas. Ja. Og det er,
Hvor mange spillere er der på fodboldbanen i alt? Det går an på, hvor mange hjemmehjælper, der er sat på arbejde. Det ved jeg sgu ikke. 10. Det er nu 22. 11 på hvert hold. Det var tæt på. Ja. Så tager vi spørgsmål til Lars. Er du klar på det? Ja. Hvad er 3-5-2, når man snakker fodbold? Nu kan jeg jo huske dengang, jeg selv var FIFA-kongen for mange år siden, og det var jo... Jeg kan huske, det var en bitte skærm oppe i hjørnet, og det var vist noget opstilling. Det er korrekt. Yes. Så har vi et fælles spørgsmål til jer alle sammen. Er I klar? Ja. Hvad er Ballon d'Or? Jamen, der vil jeg jo så godt have lov at tilføje en ballon. Det er sådan, at man putter luft i. Ja, der vil jeg så nok mene, at det er en pris. Jeg mener, det er til verdens bedste fodboldspiller hver år. Det er korrekt. Det lyder mere som en fancy skridtbeskytter. Nå. Yes. Så har vi nogle spørgsmål til jer. Er I klar? Ja. Så har vi først et spørgsmål til Laurits. Er du klar? Ja. Hvor mange fodboldbaner er der i en hektar? Jo. Altså, min første tanke, det vil være 1 eller 2. Endeligt svar. Jeg gætter 2. Det er korrekt. Så har vi et spørgsmål til KC. Hvad er en farestel? Ja, jeg vil gætte på, det er noget med en stald. Ja. Det ved jeg ikke lige. Ved I det godt? Ja. Jamen, mit bud, det bliver en hønsegård. Ja, det er så forkert. Svaret er stalden, hvor søerne føder. Ja. Yes. Okay. Spørgsmål til Simon. Hvilken måleenhed måles længden af skærebordet på en majtaske i? Meter. Det er fod. Så har vi et fælles spørgsmål, det tror jeg gerne, I vil stille. Ja, så hvis I prøver at kigge op på skærmen med mig, så er den største høved af den 3 der. Nå, jamen, jeg vil sige Simon. Jeg vil sige Laurits. Og jeg vil sige KC. De skulle alle sammen lige støv. Når vi har vundet, så skal I da have lidt vand. Ja, lige noget vand. Det siger koldt ud. Kom ud. Værsgo. De FIFA-konger, de var godt nok på dyb vand med de spørgsmål. Ja, men nu er der også meget forskel på at køre en Ford og drible med en bold. Ja, det næste indslag, det er hverken med traktor eller fodbold at gøre. Det er nærmere nogle danskere, der ikke helt ved, at de er på video. Her kommer telefonfis. Hej, er det Birte Kjær, jeg snakker med? Ja. Jo, men du havde nemlig en tid nede fra Søren her kl. 11 i dag, og du dukker simpelthen aldrig op. I dag? I dag? Nej. Jo. Nej, jeg har en på torsdag. Ej, det var altså i dag.
Det var altså i dag, du havde den. Hvad siger du? Det var altså i dag, du havde den. Jamen altså, ved du hvad? Så ved jeg sgu hvad det er for en dag i den her uge. Ja, det er mandag. Ja, det er jeg godt klar over, det Du er. må lige være sikker, ikke også? Jo, det ved jeg godt, det er. Men klokken 11 her mandag skulle du have været der. Jamen... Ja, nu er jeg sgu helt rystet, det kan jeg lige så godt sige dig. Ja, det er jeg også. Men hvis du bare dukker op torsdag kl. 11, så har vi en aftale. Jamen... Men det var klokken 10. Det kan jeg ikke huske. Nu har jeg jo ikke siddet lige ved siden af mig. Det var altså kl. 11, aftalen vi. Var klokken 11? Det var kl. 11. Klokken 11? Kl. 11. Mm. Jamen, hvis du siger, det er torsdag kl. 11, så kommer jeg sgu torsdag kl. 11. Det er i orden. Er det i orden? Det er i orden. Det er godt. Hej. Hej, hej. Hun har vist ikke helt opdaget, at vi er ved at prank hende. Ej, jeg var da spændt på, om hun kommer på torsdag eller ej. Ja, det var lidt vildt, men nu er det jeres tur til at opleve noget vildt. Vi skal til noget, som måske er lidt grænseoverskridende for nogle af jer. Måske bliver lidt bange, det ved jeg ikke. Bare rolig, det er ikke menstruation. Nej, vi skal nemlig have besøg af Magnus og hans morfar. Tag godt imod ham. Ja. Velkommen til, Magnus. Tak. Jeg hører, du har din morfar med. Hvor er han henne? Han er i kassen. Ja. Hvad? Ja, min morfar, han er i kassen. Så... Hvad betyder det? Hvad mener du? Ja, han er ikke så stor igen. Han kan godt pære ned i kassen. Jeg burde tage ham op, hvis det er. Oh my fucking god! Er det din morfar? Ja, han er morfar. Okay. Hvor gammel er din morfar? Jeg ved ikke. Stedet mellem 3 og 4. Og det var nogen morfar, kan man så sige. Hvad... Den er giftig, hvis du kan se den. Så. Nej, det er en kvælerslange. Det er en kvælerslange. Okay. Du tør godt stå med noget i hals, så. Ja, så står han ikke. Prøv lige at ikke sult. Hvornår har det sidst været noget at spise? Bare sådan ikke. Det er lidt over et år siden. Er det i dyrmishandling? Kan det, altså, bliver han ikke sulten? Nej, især ikke fordi det er vinter lige nu, så er han ikke så sulten. Det er noget af en slangekur, kan man sige. Hvornår, ja... Jeg ved ikke, Hvad har du tænkt dig at lave med den? Det ved jeg ikke helt. Vi kan lige starte med, her i går, der havde vi nogle børn, der ikke troede på, at den var ægte. Det kan jeg lige starte med lige at... Ja, jeg tror godt, de kan se, at det... Ja. Bare bliv det nede, Magnus. Så udover det, så vil du også prøve at holde ham, hvis du var. Hvad? Ja, du kan godt stå med ham. Hvad skal jeg? Skal jeg? Ja, det kan du godt. Jeg skal fandme ikke stå med den der. Hvad? Så er det. Jeg skal bare lige... Oh my god! Hvad fanden laver du? Se. Du har ikke gættet? Nej. Nu Du har ikke sådan... Hold nu kæft. Du har ikke sådan... Nej, jeg ved ikke, hvad mere. Okay, jeg tror, vi siger tak, Magnus.
de helt store pligter herhjemme i hvert fald. Hun skal holde sin egen værelse, men det bliver kun, når det bliver så til hende, at der skal gøres noget derinde. Ellers så tror jeg, hun er ligesom en legeteenager, midlertidig ude af drift. Nej, hun er der råd og røv af min egen værelse. 2 minutter før hun skal bruge det, så kommer hun, far, kan du lige, og nu skal jeg lige, og må vi godt låne, og er det i orden, og hvad er det henne? Ja, og hun roede rent med værelse. Og når hun skal lave mad, som hun faktisk er rigtig god til, så er hun lidt af en gris. Ja, det sviner hun over i hele. Okay, nu går ud op efter sig. Nå. Det er det korte svar. Altså, det har været pinligt at skulle udpensle, hvad det ikke er, hun laver hjemme. Ja. Og om hun har styr på sine ting. Ja. Men jeg laver mad. Hele huset. Nej, det var hun så bare til. Hun laver mad en gang imellem. Og det er hun god til. Men bare ikke det der med at rydde op, det er hun ikke så god til. Hun er i hvert fald stykke på hende ting. Jeg vil næsten sige, at hun er lidt kontrolfri på nogle områder, som hvor angår hendes skole. Men det med husligt, det ved jeg lige. Og det er svært, hvad? Altså, hun er meget huslig, men hun rydder selv op og gør rent for hende værelse, og hende badeværelse ovenpå, men... For sjældent. Ja, og så er tvang, hvis hun skal støvsuge eller over en opvask eller sådan noget. Så går hun i en stor bue udenom. Det går nok helt vildt til pinligt, de forældre er. Ja, ikke nok med, de siger, at vi ikke gider rydde op, hvilket selvfølgelig ikke passer. Men så lyder de også som flok bunderøve. Ja, de har så meget dialekt en gang imellem, man nærmest ikke kan forstå, hvad de siger. Ja, men hellere det end sjællænder, der snakker fornemmere end dronning Margrethe. Ja, der går nok meget sprog. Nej, der er meget forskel på sproget her rundt i landet. Og ja, vi har samlet lidt af hvert. Der er Fynbo og Thybo og sjællænder. Tak godt imod dem. Han er fandme ikke på Fyn, han er fandme kommet til Thy. Han møder fandme til Thy. Jeg forstår ikke helt, hvad du siger lige der, men Fyn og Thy er altså ikke helt det samme. Du er fandme heller det er så dine åren. Eller i stuen. Undskyld lige for sent, men altså, der er et stykke vej fra Middelfart til Thy. Det var fandme. Ja, du er altså i Middelfart, nu er du fandme i Thy. Og der er keine fine mennesker. Forstår du, hvad han siger? Prøv at snakke almindeligt danskpiber. Altså, skal vi nu ikke gå i gang med mødets gøremål? Hvad er det helt snakker om? Om flyttere, selvfølgelig. Det er sgu da perker. Altså, jeg synes nu, at vi bør hjælpe disse uskyldige mennesker, fordi så de får en vis tryghed i det land. Ja, det skal vi sætte ned med. Det kan jeg da lige fortælle. De ånder, stjæler og tur og græsser med det hele. Ej, oh my god, kan du se min nøgle er flækket? Altså, hvis ikke du har noget at gøre her, så kan du kratte ind og bare fjerne beskidt lille møl fra det sæt der jo. Prøv lige så dansk, ikke? Du er noget fuldstændig fucked up. Ja, du løser som kat, der blev trukken i hul. Lige et hurtigt spørgsmål. Arbejder du med køer? Ja, det gør jeg, og jeg laver andet. Det er bare fordi bakterien, de sproder i min mund, og det kan jeg bare ikke med tanken. Nu er jeg så sart, der jo. Kan I ikke snart klappe gælderne i? Jeg forstår det med dyt med det ikke, hvad det er, I står og siger. Altså, kan I ikke begynde at snakke på en lidt mere civiliseret facon af det fornemme dansk, som vi har i dag? Sig det ikke nok til. Hvad for noget? Se ordet. Civiliseret? Ja. Helt nok til. Civiliseret? Ej, nu stopper jeg fandme. Jeg kan simpelthen ikke stå model til det længere. Nu skyder jeg altså. See ya, bitches. Jamen, så har jeg lige en ting, jeg vil sige til dig. Hvad er forskellen på en nære og en spand lort? Det er det ikke? Det er deres spand. Ej, det er den, der ude bygge det hele jo. Ja, jeg forstod godt nok ikke helt, hvad det var, de sagde hele tiden der, men... Nej, det gør jeg heller ikke.
Det er også bare så typisk, at alle uden for Jyllands grænser, de kan ikke finde ud af at komme til tiden. Ja, jeg er godt nok også blevet fuldstændig ud, hvis det var mig, der sad i det møde. Ja, men Lea, det er jo så også dig. Alt skal være tilrettelagt, og det skal gå fuldstændig efter planen, før du glæder. Ja. Skal vi så ikke stoppe med at snakke, så vi kan holde den her plan, så Lea ikke klipper ud? Ja, og lad os lige se, hvad vores forældre nu har at sige. Ja. Vi har da fået en dejlig svær, så ham er vi rigtig glade for. Ja. Helt sikkert. Det har rigtig været så meget over det nu. Lea, hun stillede jo store krav til sig selv, og også nok også til en kommende kæreste, så den er ret nok ikke lige gået op endnu. Jeg tror egentlig, jeg har indtryk af, at hun har nogle gode drengekammerater oppe i skole, for hun er jo sådan en udpræget pige, for hun vil jo gerne køre havtravtor, og hun kan også meget mountainbike, og det tror jeg samtidig snart, når jeg har. Det har hun ikke noget med at gøre. Det får hun lov til, når hun bliver 30, og der kan vi så begynde at snakke om hun skal flytte hjemmefra. Ja. Men det er så, hvis hun laver lidt flere huslige pligter. Ja, hun skal være sådan, du ved, lidt mere huslig mod. Ja. Så får hun måske lov til det. Ja. Hun har en ny en med hjem, hvor jeg er ude. Og ja, hun har jo ikke haft et par kærester. Det er jo ikke kaldt kærester. Det var ikke ret længere. Det var sådan noget. Det var ikke så gammel. Men nu tror jeg nok, det er ret sikkert. Nu har hun fået lidt på højde med sig selv. Vi ved vist alle sammen godt, at der er sket en katastrofe her i jul. TV2 de valgte simpelthen ikke at sende det julekalender. Men bare roligt, for vi har været i arkiverne, og så har vi simpelthen fundet et afsnit til jer. Så giv lige en stor hånd til det julekalender. Slet ikke. Det er vores dag. Der skal vel også lige være som regel. Bror. Jo, altså... Jeg kan vel godt blive her til i morgen, ikke? Bare lige til i morgen. Jo, det er... Jamen, du kan jo sove i vores sofa. Sammen med Emil. Emil? Ja, hund. Bror. Forresten, vil I høre en joke? Jo, det kunne jeg alligevel godt tænke mig. Okay, der var en jøde, en fynbo og en sjællænder. De skulle alle sammen op til Gud, ikke? Op til gammelfar, ikke? Og den første, det var en sjællænder, ikke? Og op på den store port, ikke? Banke på. Og så kom gammelfar. Ind med dig, sagde han, så, ikke? Og så var det en fynboens tur. Det er samme rutine. Banke på. Og... Så sagde fynboen så, jeg skal ind her, ikke? Ind med dig, du, sagde gammelfar så. Og så var det jydens tur, ikke? Banke på. Så kom gammelfar så, og sagde til jyden, jeg skal ind her. Og så sagde gammelfaren så, det sagde hun også i går. Ja, det forstår jeg godt. Det er sgu gjort nok, da. Det var lige godt grov. Jeg kan gå på sterit også. Det er altid en klassisk vinder, sådan en afsnit af julekalender. Men nu skal vi til noget, der er lidt mere gang i. Det er igen pigerne, der står klar med en dans. Jeg kan love, at sangen den er lidt bedre den her gang. Og jeg synes egentlig ikke bare, der er ikke andet end at gøre, vi bare skal give dem et kæmpe hold.
moving all around, jumping all around. Jumping all around. Sending out an invitation to everyone in every nation. But don't sleep, get on the run. Stop thinking, get some fun. Stand on the ground, jump, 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 moving all around. Tap, tap, tap. Stand on the ground, jump, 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 moving all around. Jumping all around. On the ground, jump, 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 moving all around. Nu er for en dans. Jeg har holdt op på et show. Ja, vi har givet jer det bedste, og vi er nu nået til enden. Har det været godt? Ja. Vi vil gerne her til sidst takke lærerne for den gode støtte. Vi vil gerne takke kokkene for den gode mad, og vi vil gerne takke Lyd og Lys for deres gode arbejde også. Vi vil gerne se dem over på scenen. Giv dem en stor hånd. Give en stor tak til vores journalist, og vores tæppemand, og vores kulissetegner, og dem vil vi også gerne have på scenen. Giv en stor hånd. Yes, og så vil vi også gerne sige tusind tak til alle, der mødte op for at se vores show, og vi håber, I har nydt det, for det har vi i hvert fald. Yes, og her til sidst vil vi synge en fællessang, og det er I'll Be There For You.